Det bliver forhåbentlig en rigtig god sæson, også for byvandringer på Nyår. Fordi jeg gennemfører rigtig mange byvandringer til gavn for Nyår Lokalhistoriske Forening, som laver en udstilling herhen. Og det har været lidt sølle under coronaen, og vi kan mærke, at det stiger lidt, og nu krydser vi fingre for, at der kommer endnu flere. Og som noget nyt prøver vi at lave det, der hedder åbne byvandringer. Tidligere har man bestilt, men fire gange i løbet af sommeren kan man møde op nede på havnen på Nyår, og så laver jeg en byvandring. Og det er også rigtig godt, ud fra selvfølgelig at få penge i kassen, men også folk får noget at vide om Nyår. Og tænk, der er så mange mennesker, der gider bruge deres tid på at høre kulturhistorie om Nyår. Det er en ren fornøjelse, det er det. Så vi krydser fingre for en god sæson. Jeg tror, det bliver godt, og folk har fået rystet coronaen af sig. Jeg er jo ikke kun byvandrer, men jeg laver så også cremer, og der er jeg overbevist om, at det bliver en god sæson. Ja, jeg har i, det er faktisk 30 år, har jeg nu lavet naturkosmetik med planter her fra øen og lidt fra udsalen, men mest fra Nyår. Og nu er jeg så ved at ordne lærkeskud til en eksemcreme. Det er sådan et, på en måde, et afstressende, at man sidder og piller med tingene, og så bliver det til noget, folk vil have. Og efterhånden tror jeg, at jeg har fået et rimeligt ry. 30 år, så kan man godt oparbejde renommé. Så jeg glæder mig til sæsonen, hvor folk kommer og køber vores ting. Og det væsentlige for mig er også, at jeg får talt med så mange mennesker, at jeg faktisk får nogle idéer, og jeg lærer nogle rare mennesker at kende. Det er for mig en god turistsæson. Så jeg glæder mig. Og selvfølgelig også til at få solgt noget, men jeg glæder mig til at møde de mennesker. Ja, her bag mig, der ser I slægtsgården fra 1845, som jeg er så heldig at have et lille udskud på, som det hedder, hvor Nyårs Lokalhistoriske Forening vil lave et museum. Tidligere har museet ligget inde ved siden af hos Nordpåhandlen. Det bliver sat i stand, og så bliver der åbnet, så man kan komme gennem stallen, og bagefter kan man så komme ind og se, hvordan en gammel gårdsplads ser ud. Der har jeg så også lidt handel, hvor man kan få sig en kaffe to go. Vores forventninger til det her år, det er jo selvfølgelig, at vi har nok at lave, og der kommer besøgende, og indtil nu, der tegner det jo sådan set meget godt. Vi har haft en rigtig god maj måned, og det er vi jo glade for, oven på de år, der har været. Det har været lidt svingende, men vi er heldigvis ikke blevet ramt hårdt af coronaen, for vi kunne starte ude på terrassen, da der var forbud mod, at man kunne komme indenfor og handle. Så alt i alt, så ser det loven ud, men det kan man jo aldrig helt vide på forhånd. Så. Vi har godt gang i produktionen, og vi skal jo sørge for, at vores varelager er fyldt op, både med ting, vi laver selv, og ting, vi så sælger, som vi har fra andre håndværkere. Så vi skal lige nå at lave lidt mere her på falderæbet i dag, inden vi sådan helt kan holde fyr aften. Det er jo enormt spændende, når man starter på sådan en ny sæson. Hvordan går det også? Fordi at de seneste tre år, det har sådan været en rutsjebanetur. Under coronaen, så var der utrolig mange mennesker på Nyår, og de havde også lyst til at bruge penge, og det var overraskende og sådan set lidt. Og så i sidste år, der gik det sådan lidt jævnt, indtil vi nåede i efteråret, så var det ligesom om, at ballonen blev fuldstændig piftet, og jeg gik ind og prøvede at bestille noget i vores egen webshop for at se, om den virkede. Men vi er kommet rigtig godt fra start her i 2023, og med pænt besøgstal og faktisk også rigtig god omsætning. Så det ser umiddelbart, så ser det rigtig fornuftigt ud. Så vil tiden jo vise, for, hvad det er. Altså vores galleri er jo enormt følsomt over for de økonomiske udsving. Altså det første, hvis man får en elregning, der er tre gange så høj, som den plejer at være, så køber man måske ikke et maleri. Eller det er der i hvert fald nogen, der ikke gør, og det har vi tydeligt kunne mærke. Men den her udstilling, som vi har her nu, den er solgt rigtig fornuftig, og så det, vi er fortrøstningsfulde. Og vi har i hvert fald lavet fuldt program for sæsonen, så der skulle være udstillinger hele sæsonen.
Og det, vi folk er søde og rare, der kommer mange mennesker. Der er også faktisk også rigtig mange udlændinge allerede, som også har slippet deres visakort. Så det ser jeg egentlig meget. Vi er fortrøstningsfulde. Vi ligger over, hvad vi gjorde sidste år i maj måned. Så vi tror på, at vi er tilbage på sporet. Men det er jo aldrig til at vide. Det er også afhængigt af, hvordan er sommeren, hvor mange vandrere kommer der, alle folk nu til Gardasøen eller til Kreta, eller bliver de i Danmark? Som der jo under corona var rigtig mange, der gav udtryk for, at man kunne lige så godt holde ferie mange gange i Danmark, for der er jo så enormt meget at se på. Og det kom jo Møn, og det var så også lille nye år til gode. Inden for de sidste 10 eller 15 år, så er der jo rigtig mange, der har fået øje på nyår. Altså, en af tingene var måske, at dronningen og prins Henrik var på besøg på nyår og åbnede den lille Møllestangsmuseum. De var så jo også her og se en maleriudstilling med nogle malere, der er malet på nyår. Så der er sket en udvikling på nyår, som er sådan ret stigende faktisk. Der kommer flere og flere. Og så er der jo det, eller flere og flere gæster, som vi kalder dem. Men så er der jo det sjove, eller det positive, i hvert fald når man driver en turistvirksomhed, at mange finder ud af, at det er ret fantastisk sted, eller ret dejligt sted at komme på besøg, og så kommer de jo igen. Og det oplever vi rigtig meget, så vi synes, det ser fornuftigt ud. Men der er arbejdet hårdt på at få sådan en historie eller sådan en opmærksomhed omkring lille nyår. Altså det er lige fra dronningbesøget, som jo heller ikke kommer af sig selv. De var for at indvie det lille museum, vi har heroppe, som også er blevet en helt lille ikon, altså Møllestangen, lusudkikken Møllestangen. Og der har den lokalhistoriske forening jo lavet et kæmpestort arbejde for at få sat den i stand og få skrevet en bog om nyårs historie. Både den er endda oversat til tysk, den hedder nu, den er også på dansk. Og det er så mange, der har trukket på mange forskellige måder, som gør, at vi har troen på, at det skal nok blive godt. Det er ikke sådan noget, der lige vælter det brand, eller den gode historie, der er kommet om nyår. Det er jo et godt sted at åbne forretning på nyår, fordi folk kommer her jo. Altså, de kommer jo ikke for at besøge vores galleri, de kommer til nyår, og så går de ind i vores galleri. Og det er der flere og flere, der har fået øjnene op for. Så der er, nu kan man tro, at man kan få kaffe i hvert fald 4 steder på nyår, måske snart 5. Så der sker virkelig noget på nyår, så det ser godt ud. Men vi er afhængige af den økonomiske situation og vejret. Og sådan andre, der kan hurtigt ske et eller andet, som en eller anden galning, der gør et eller andet langt væk fra os. Eller sådan noget. Så det må vi se. Men det er spændende. Vores forventninger til turismen i år, den er da ret store. For det er nu corona og diverse energikriser og økonomiske kriser er snart overstået. Så nu kan alle komme ud og holde ferie. Og vi kan allerede mærke, nu er der en del udenlandske turister. Så der kommer lige nu flere her til sommer. Håber og tror vi derpå. Der er mange tyskere på øen lige nu. Og mange hollænder i det hele taget. Mange danskere. Så vi kan godt mærke, at der er øget interesse for vores dejlige ø. Så det håber vi på, at det bliver en god sommer. Honningssæsonen er startet nu, og vi har lige høstet det første rapshonning. Æbleblomshonningen bliver høstet her i den kommende uge. Så det var ikke længe før, vi har den første nye honning på glas. Og vi har været på juleindkøb, så der kommer julevarer her i løbet af sommeren. Vi har fået de nye ællinger hjem. Og ja, de tre ting er der også interesse for, kan vi da se, når turisterne kommer herned. Både med honning, og de skal ned og se ællingerne, så længe de er er små, og de er ret hyggelige at stå og se på. Så ja, forventningerne er store. Giverne, kommer I? Ja, det er der ikke smalket til nu. Kom så! Lukker dem bare på den anden side af vejen, så kan de gå ud og ind af stallen, som de har lyst til, og så på den lille fold der. Hvis det var malketid, så har de jo et spændt øver deroppe. Ja, så skal vi presser på. Så nåede vi lige at komme. Kom her! Kom her!
2023 er vi jo startet på. Vi har haft en forrygende påske og pinse med masser af glade turister i vores gårdbutik, der har købt iser og vores andre produkter og besøgt vores køer og kalve. Så jeg har gode fornemmelser for 23-sæsonen, hvad turisme. Turisme angår. Nu vil også lige have et ord med hende der. Vejret, det er så noget helt andet, men det er jo fordi, jeg er bunden. Der vil jeg jo også godt have det regne. Jeg vil godt have sol til vores turister om dagen, men kunne det dog så ikke bare regne lidt om natten? Det synes jeg ville være dejligt. Vores græsmarker er allerede, jeg har aldrig oplevet så tørre marker på nuværende tidspunkt. Vi har i dag den 4. juni. Græsmarkerne er med alle marker er tørre. Roerne har heldigvis fået fat, og vores majs har også fået fat, men græs- og kornafgrøder, de er hårdt plade af tørke. Og nu har jeg været selvstændig siden 97. Jeg har ikke, kan ikke huske, at jeg har oplevet, at vi ikke har fået regn efter, vi har sået. Men vi har jo ingenting fået i maj måned. Så det er ikke så godt, men så må jeg jo personligt håbe, at jeg kan sælge nogle is i stedet for. Kom igen, færdgiverne! Det er kun tid. Kom nu! Jamen, det var dagens motion. Hun var faldet i søvn. Hun hørte mig først, da jeg var 5 meter fra hende. Og så kunne hun, hvor fanden ville alle de andre hen? Helt forvirret. Det er i dag den 4. juni, og vi har endnu en travl åbningsdag i butikken her på Mønis. Vi har haft en forrygende påske. 10 dage havde vi åben, og over 6.000 gæster på de 10 dage. Pinsen har også været forrygende. Pinsedag, søndag pinsedag, havde vi 850 gæster. Så vi føler i hvert fald, at vores nye butik, vi har udvidet med, vi har næsten 400 kvadratmeter stor gårdbutik nu med egne produkter og en hel del lokale produkter. Og vi kan mærke, at der skal fyldes godt op på hylderne til aften, fordi det er glade folk, og vi føler, at de også vil købe og bakke op om vores butik. Så det er skønt. Gider vi ikke snakke mere corona, nu skal vi se fremad og tro på det, og det gør vi alle sammen. Så det skal nok gå. Vi har jo 10 års jubilæum i år. Og i den forbindelse har vi så et par nye. Vi plejer altid at have en eller to nyheder. En nyhed hver år, ikke? Og der har vi haltet lidt her under coronaen. Men nu i forbindelse med 10 års jubilæum, så har vi faktisk fået etableret et posthus. Helt fantastisk gammelt posthus, som står herude. Og vi har fået kabelhuset fra Pomleranden. Og det er der sikkert mange, der vil sige, hvad er det? For det gjorde jeg selv, selvom jeg har boet på Møn hele mit liv.
det gamle kabelhus, som jo forbinder Møn, eller ja, kommer fra Store Nord i København, Kongens Nytorv, luftbåren ledning ned til Mønsbroen, under vandet og op her på Møn, og ud til Pomle Rende og ned ad skrænten, og der står et lille skur nede. Og der var en telegrafstation, som sendte videre ud over til ind i Vladivostok, Rusland, Vladivostok, og over sundet der, og ender ud i Hongkong. En helt vanvittig, fantastisk historie, som ikke ret mange kender, men vi kom faktisk lige i gang med det, da man sendte den her DR1. De havde en tv-udsendelse om matadorerne, og der var C.F. Tietgens, som jo var meget, meget fremme dengang i sidste 1800-tallet. 1867 etablerede man den transsibiriske telelinje fra København via Møn, via Pomle Rende og havner ude i Hongkong. Helt vildt. De instrumenter for det hus, de står på Thorsvang som det eneste sted i verden. Det er sgu en god historie. 10-årsjubilæet, der har vi jo prøvet at få det hele op at stå. Vores Tivoli kører selvfølgelig, og på dagen er der gratis adgang til museet og til Tivoli. Og så har vi ellers løbende fire jazzarrangementer. Vi har jo vores revy fra den 2. til 11. september med Jan Skov. Og så prøver vi sådan hele tiden at piske lidt god stemning i salen herinde. Og det går rigtig godt, og vi har god opbakning for publikum. Vi står her foran Bogø Mølle, og som vi har gjort, og I har set så mange gange, så er vi i fuld gang med at restaurere den. Vi er nået så langt, så vi faktisk kun mangler møllevingerne. Og de kommer på i august måned, og så har vi en kværn, vi kan kværne med, og vi har en sigte, som kommer til at køre, og det vil så sige, at på et eller andet tidspunkt, inden alt for længe, så er vi fuldkørende med vores mølle. Der er stadigvæk mange maskiner derinde, som en skalkværn og en ekstra sigt og ting og sager, som ikke kan køre, og det kommer det ikke til i første omgang. Men på længere sigt. Vi er jo lige startet på et nyt mølleår, sådan set, ikke også? Vores aktiviteter, det kører jo hen over sommeren, men vi kan oplyse, at i den, der hedder 22 sidste år, det gik faktisk over al forventning. Vi havde mange på besøg i vores weekendåbninger, og hvor vi havde café mange gange. Og i hverdagen i sommerferien, altså børnenes sommerferie, der har vi åbent 2 dage midt på ugen også. Sådan så at alle kan komme og glæde sig over vores mølle. Det kommende år nu, som starter nu her i dag, der har vi valgt at holde lige så mange aktiviteter. Og det vil sige, at vi har nogle musikarrangementer, og vi har et arrangement, hvor Eskilstrup Traktormuseum kommer forbi med nogle gamle traktorer. Og så er der en hel masse, som I skal gå op og kigge på den fine plakat, der sætter op ved døren, så kan I følge med i vores arrangementer. Vi er jo et møllelav, der står for møllens daglige drift. Og det vil sige, at vi er 8 i bestyrelsen, og så har vi nogle supplanter, som alle er meget mølleentusiaster. Og det er hele øen faktisk, og når vi kalder ind til et hjælp, så har vi rigtig, rigtig mange gode mennesker, som vil komme og hjælpe os. Og det er jo det, der driver hele værket med os, det er jo, at vi får fuld opbakning. Møllen, vi har i dag, den er opført i 1852. Den brændte i 1850. Og den forrige mølle, der var et hammerværk nedenunder, som man kunne behandle hør. Før den, der skulle have været en stubmølle. Den overgik jo så til privat eje i den gang, og var eje i nogle år af en Breitenstein-familie, som også havde en privat forstof heroppe, ikke også? Men efterhånden, som så meget andet der engang i 60'erne, så blev den lukket, og derefter, i nogle år efter, så gik den over til vores møllelav, og så har vi sådan set sørget for at holde den ved lige siden. Det er stort arbejde, men vi elsker det. Det er sådan, at jeg ud af en gammel familie,
som kan føres helt tilbage til 1760, der brændte kirkebøgerne sammen med præstegården, og vi kan ikke komme længere tilbage. Så i hvert fald de 7 generationer bagud, der har min familie levet her på øen. Og dem, der ved det, og dem, der kender til det, så er der skrevet en bog om min, den hvide pige, som vi siger fra Bogø, som hedder Ane Rasmusdatter, og hende er jeg også i familie med. Vi har haft en rigtig dejlig dag. Med, godt nok har det blæst, men vi har haft lidt sol, og vi har haft lidt vind, og vi har haft lidt øl overskyet. Men der har været mange mennesker forbi. Mm. Synes I ikke? Jo, og der har været rigtig mange børn, ja, som har cyklet og lavet popcorn. Popcorn herovre, og ja, det har bare været rigtig godt. Vi har hygget os med folk. Så det kan næsten ikke være bedre. Vi glæder os til næste år. Ja, og du absolut. Har taget nye medlemmer. Ja, det har vi også fået, ja, så det er jo fint. Ja. Så det har bare været så godt alt sammen. Ja. Og så glæder vi os til de her onsdagsforlæser, der kommer, og vi har jo forskellige event. Og, ja. Og så glæder vi os også meget til efterårsferien, hvor vi skal have en sørøvertogt. Så alt i alt så håber vi på en rigtig god sæson. De sidste år har faktisk været rigtig gode for os, fordi corona gjorde, at folk skulle ud, hvor der var frisk luft. Og det er der jo på en campingplads. Så vi har haft de bedste besøgstal, vi overhovedet har haft nogensinde. Og det tror jeg på fortsætter. Sidste år var corona ved at klinge af, men der har klimakrisen jo så hjulpet os, fordi det var så varmt i Sydeuropa. Så vi har set helt nye gæstegrupper. Og det lader til, at det fortsætter. Det vil være mit bud i hvert fald. Så jeg tror, at den danske og den nordiske turisme er godt hjulpet på vej af mange ting. Energikrisen har betydet, at vi er endnu mere opmærksomme på, hvor meget energi vi bruger. Men vi har helt fra, vi byggede den nye bygning i 2015, prøvet at gøre den energibesparende. Vi har luft til vand varmepumper, og vi har solceller på taget. Og vi har i år udvidet vores solcelleareal for at blive så selvforsynende som muligt. Derudover så skal vi også i gang med endnu mere vandbesparende. Det er jo også en ressource, som vi skal passe på. Vi ser helt sikkert frem til 2023 som en sæson, som igen bliver rigtig god for os og for campingbranchen i det hele taget. Jeg hedder Helle, og jeg har Helles Have, min gårdcafé her på Møen. Og det er en drøm, der er gået opfyldelse, som jeg har haft i mange år. I 10 år, tror jeg, det er siden, at jeg først fik ideen om, at jeg godt kunne tænke mig at blive selvstændig og få sådan en café ude i naturen, hvor folk kunne sidde udenfor og spise kage og is, som jeg har lavet. Og så min mand og jeg, vi bor i Hedehusen og har boet der i rigtig mange år og har 3 teenage-drenge nu. Så har vi haft sommerhus i Løkken i mange år i Nordjylland, hvor jeg kommer fra. Og så gik vi i gang med at kigge efter et hus her nede omkring. Præstø kiggede vi, og så fik vi øje på Møen og blev bare forelsket i Møen. Og så fandt vi det her sted, Skovly, hedder ejendommen her, lige mellem Stege og Kjeldby. Og der kunne vi bare se muligheden for at lave sådan en gårdcafé, naturcafé. Så det købte vi for 4,5 år siden, er det nu, vinteren, julen 2018 overtog vi. Og så har vi været i gang med at istandsætte for stuehuset, så det var rart at være her, og så vores drenge havde et værelse, så de også kunne synes, det var sjovt at komme herned og have venner med og sådan noget. Sidste år så blev vi færdige med at istandsætte caféen, som jo er sådan gamle staldbygninger, hvor der har været svinestald og hestestald, til sådan en gårdcafé. Og derinde der tilbyder jeg smørbrød, hjemmelavet smørbrød. Mit koncept er, at alt er hjemmelavet. Så det er smørbrød, og så laver jeg kage og is. Jeg har en ismaskine, så jeg kan lave sådan noget gelato, sådan noget lækker cremet is. Og det er ligesom det, jeg tilbyder og har åbent fra ca. 12 til 17. Det er det i hvert fald her uden for sæsonen. Og til sommer
Altså her uden for sæsonen har jeg åbent i weekender, og så til sommer i sommerferien har jeg åbent hver dag. Og så kan det godt være, at jeg udvider åbningstiden lidt, åbner lidt før. Fordi jeg har jo også glampinggæster. Jeg har 3 glampingtelte om i baghaven, og de har mulighed for at få morgenmad, så der skal jeg alligevel lave morgenmad til dem. Og så kunne jeg måske åbne lidt før der. Nede i bunden af min have med udsigter til marker og stege nord. Det er også hernede, cafégæsterne kan sidde og drikke kaffe, men i den anden side af haven, der har jeg så sat 3 glampingtelte op. Og det er sådan en lidt ny ting, en form for luksusovernatning udenfor, hvor man bor i store telte, som jeg lejer ud, og der er gode senge, boksmadrasser, så man sover godt, og der er en lille bord og stol, så man kan sidde ind og spise, og en lille lænestol. Og så det er sådan for folk, der godt kan lide at sove udenfor i tæt forening med naturen, men samtidig i en god seng. Så det er, der har jeg 3 telte, og dem lejer jeg ud til især turister, men også folk, der er ude og vandre her på Møen, er det jo en god form for at stoppe og sove i sådan et telt. Jeg har jo store forventninger til sæsonen her 2023. Jeg åbnede op her til maj, jeg har i år fået markedsført mig i sommermagasinet Møn og andre steder, i lokalavisen, og jeg prøver at komme på Facebook osv., så jeg tror på, at det bliver en rigtig god sæson i år. Det er jo også noget med mund-til-mund-metoden, og jeg tror på, at de ting, jeg laver, det jeg laver, synes jeg selv, det er god kvalitet, og det er råvarer fra min egen have, så vidt muligt, eller fra andre producenter på Møn. Og folk siger i hvert fald, at det smager godt, og det er dejlige kager, is og smørbrød. Så jeg tror på, at rygtet spredes, og med lidt markedsføring, så skal det nok blive en rigtig god sæson. Jamen, her i Galleri Vare, der har vi allerede nogle fine forventninger for 2023 i forhold til tidligere med coronatiden. Sidste år var det sådan, at gæsterne kom ind ad døren her, og så sagde de, jamen, det er nogle meget fine kunstting og malerier, I har, men vi venter lige til energipriserne er faldet, og renten er faldet, og det hele kommer tilbage i den gamle gænge. Men i år, der kan vi allerede se, at interessen har hele tiden været der for malerier, men nu køber man også nogle malerier. Så det, den side, den har vi store forventninger til, at nu kommer der rigtig gang ind igen. Energipriserne er faldet ned, og renten er stadigvæk lidt for høj, men det har været nogle gode ting. Og nu kan vi også se, at gæsterne fra udlandet dukker også op. Hollænder og tyskere. Der kommer rigtig mange tyskere igen. Så vi er på mange måder tilbage i en god gænge efter coronatiden, hvor der var jo ikke nogen udlændinge overhovedet. Jamen, vi har jo et stort galleri her. Vi har cirka 1000 kvadratmeter, og det meget af det er med kunst, men vi har også en rigtig, rigtig stor afdeling med tøj, og det er fine ting, vi prøver at lancere her på Møn. Og det er forbavsende sluppet godt fra. Vi har silkekjoler fra Charlotte Sparre, og flotte ting fra Betty Barkley og andre ting, og vi kan se, at nu igen er salget kommet i gang, fordi under coronaen, der holdt man ikke sammenkomster og fester. Nu skal man have det pæne tøj på igen, og det kan vi jo tydeligt mærke. Så der er også fine forventninger til 23 med hensyn til det, og vi kan allerede se, der er kommet godt i gang. Og noget vi troede, vi troede ikke rigtigt på, at vi kunne sælge så fine ting her på Møn, men der kommer jo mange og er helt vilde med vores silketøj, så det er vi rigtig glade for. Det er vi imponeret over, at der kommer så mange. Og det håber vi selvfølgelig fortsætter igennem året, og det har vi forventninger til.